men den spiller jo, den vibrerer jo. I kan jo mærke, man kan mærke vibrationerne. Shamanens bedste legetøj, arbejdsværktøj. Jeg bruger dem næsten dagligt. Og de er levende for mig, lige så vel som jeg er levende for dem. Og den her spiller dejlig i dag. Det gjorde den ikke sidste gang, jeg havde fat i den. Og så kunne vi ikke arbejde sammen. Så det er den, der bestemmer. Jeg har været sammen med en. Vi skulle have noget tromme, halløjsa, som jeg kalder det. Vi skulle bare tromme sammen. Og så begyndte vi at tromme, og det var fint. Da. Og nu gør jeg sådan. Så siger hun, det kan jeg ikke. Nej, men du kan bare gøre det samme som mig. Nej, det kan jeg ikke, siger hun så. Nå, hvorfor kan du ikke det? Fordi det er trommen, der bestemmer. Hun kunne ikke. Trommen bestemte. Jeg har aldrig oplevet det før. Men spændende. Hun gik faktisk ud og rensede et hus ved hjælp af trommen. Og så fordi hun har set det der trommehalløjse, jeg lavede, så skulle hun prøve, nu skulle hun i hvert fald lære at arbejde sammen med trommen. Nej, trommen bestemte. Spændende. Forskellige trommestikker, de lyder forskellige. Det er så dejligt, at man kan vende sig om, når man har den her på. Og de også. Nej, den kan jeg høre, den lyder ikke. Den her i dag. Jeg er selv lavet. Jeg synes, den er skideflot. Men den duer ikke. Hvis trommen bliver flappet, eller løs i skindet, og I ikke ved, hvad I skal gøre, så er det allerede nævnt med nogen. Fat i en hårtør, så skindet bliver stramt. Nu er jeg som regel altid en varmepistol med på batteri. Så det hjælper. Men jeg har også været ude for, det er ikke noget, det hjælp. Så derfor har jeg investeret i den her. Remo, det er faktisk nok verdens bedste trommefabrikant, hedder det, fra Amerika. Det er kunstskind. Han lyder altid sådan. Altid. Minus 30 grader, jeg har ikke prøvet det. Men den lyder altid sådan. Så det er min sikkerhed. For hvis nu de andre ikke gider arbejde med mig, så gider jeg den her. Altid. Når man trommer, så er der forskellige rytmer, man kan tromme med og styrke og så videre. Det har jeg arbejdet en del med, og har læst en del om det, studeret. Og fundet ud af, at ved hjælp af en rytme, så kan jeg påvirke jeres hjernebølger. Wow. Nu har jeg lige konstateret, at I har nogen. Men det kan jeg. Og det er også videnskabeligt bevist, at I kan slå det op, hvis I tvivler på mig. Mine ord, det tror jeg ikke, I gør. Men vi starter med, vi har alle sammen hjernebølger. Beat, dem vi kører med til daglig. Åben, alle sanser. Wow. Og inden for beta, der er der en skala. Når vi når op, så kommer stressen og alt det der. Det vil ikke komme ind om. Lukker vi et af vores sanser, ørerne, øjnene, så kan vi allerede komme ned i den næste, det her alfa. Så er vi allerede på vej ned til at være afslappet, til at være super dejlig i tilstand. Trommens rytme. Efter 5 minutter, plus minus selvfølgelig, så kommer I ned i det der her theta-tilstand. Den tilstand, I er i, når I sover. Det vil sige, hjernen sover, underbevidstheden arbejder. Og når underbevidstheden arbejder, så kan det jo ske alverdens ting. Nogle, de kommer på en vild rejse med deres underbevidsthed. Andre ser en masse farver. Alle sammen får en påvirkning, og det er individuelt fra menneske til menneske. Det er individuelt
fra gang til gang for det samme menneske. Og der er ikke nogen oplevelser, der er forkerte. Det er jeres oplevelse. Jeg har ikke oplevet det endnu. Jeg har kun hørt om det, at nogen kommer ned i en tilstand, hvor de bliver kede af det, bliver kommer ned i noget trauma, noget, og hvis det sker her, vumpti, så ser Ingeborg derovre, hun kan klare det hele. Så det er mit sikkerhedsnet. Nej. Ja. I må ikke gå ked af herfra. I skal gå frem med lethed. Ikke? Det må I love mig. Så nu starter jeg lige, laver en lille hurtig, så I lige får en fornemmelse af, hvad der sker. Jeg går nok lidt rundt. Måske skifter jeg trommen, hvis det er, vi ikke lige kan finde ud af at arbejde sammen. Men det ser vi til. Og så vil jeg gøre en lille kort tromme der, rejse på 5-7 minutter, så I ligesom får en fornemmelse af. Og så trækker jeg lige tilbage igen, og så starter vi, hvor jeg kører med den samme rytme hele tiden. Her kan jeg godt finde på at gå lidt op og lidt ned. Men prøv at sætte jer godt til rette. Luk øjnene. Så er det det med de tanker. Åh, de er så svære. Fordi de flyver. Hvad var det, jeg skulle huske at købe på vej hjem? Og alt det der. Det gør ikke noget, jeg bare trækker dem tilbage igen. Det har vi alle sammen. De er ikke til at styre de tanker. Jeg er også 40-50.000 om dagen her, så måske ikke noget at sige det. Men nu prøver jeg bare at gå rundt mellem jer. Nogle kan måske mærke vibrationen fra trommen. Og så efter kort tid, så kalder jeg tilbage og snakker lidt mere om, hvad I så skal. Vi skal nemlig også lave noget. Men nu skal I sætte jer godt til rette. Luk jeres øjne. Bang. Hvis der er nogen, der vil op og hoppe, så gør I det. Hvis der er nogen, der er nær at lægge, så gør I det. I må ikke tage tøj i dag. Nej, I må aldrig noget. I skal nu arbejde igen. Prøv at tænke tilbage på et sted udenfor i naturen, I har været. Det må gerne tage lidt tid. Det bedste sted, I har været. På en bjergtop, på en kanotur, på en cykeltur, et eller andet, hvor I havde den der dejlige følelse. Ah, jeg kunne egentlig godt bare være helt til. Og så strummer jeg bare, så visualiserer I bare omkring det der. Fordi så prøver jeg at guide jer hen, så I ikke kommer ned i noget, I ikke skal ned i. Så det gør I bare. Thank you.
bare stedende. Gør ikke noget. Føler følelsen. Den dejlige følelse. Visualiserer lidt. Jeg skifter tromme. Jeg stopper med at spille, lige bliver bare sætte lidt stille. Gerne åbne øjnene lidt.
er jeg ikke blevet tuffet. Jeg kom lidt rød. I har nu været nede, på vej ned i tissetilstanden. I har nu været nede og, eller været nede i kroppen, været afslappet, været sådan helt, ah, det har I alle sammen, ikke også? Ikke nogen? Nå, I har været der. Godt. Dejligt. Det, jeg snakkede om, det er de der titabølle, hvor hjernen sover. Og nu starter jeg på den rytme. Kører kun den rytme. Kører kun på den trum her, fordi det er den, jeg skarper med, kan jeg mærke. De andre, de gider ikke i aften. Og når jeg kører med den rytme, så kommer jeg ind i den der tilstand, som jeg siger. Og der skal I bare blive. Når jeg engang, om lang tid, trækker jeg tilbage. Her til rummet, til solvognen. Lorentze. Så kan vi dele. I kan dele jeres oplevelser med os andre. Hvis I har lyst, I kan få en tolkning på, hvad det måske viser. Det tager det andet tid. Dem, som falder i søvn, det er dejligt. For mig, jeg kan ikke sove andre steder, uden jeg er totalt afslappet, uden jeg er totalt sikker på, at det ikke sker noget ryg. Så slipper jeg kontrollen, det er ikke så sjovt. Det bliver meget bedre efter den her rejse ind det her, men ellers. Og som sagt, er ikke noget, der er forkert. I har alle sammen ret i jeres oplevelse. Oplever I ikke noget, så er det også rigtigt for jer. Så prøv igen. Og luk øjnene, sæt godt til rette. Ret lidt på jer, hvis I henunder er, mens jeg trummer, benene begynder at sove, så ret det. Altså, I skal have det behageligt i kroppen. I skal have en god fornemmelse i kroppen. Det er jo det, det går ud på. De der teta-bølger. Så begynder jeg at tromme lige så stille, når I har fundet jer til rette. Og så vil jeg bede jer om noget. Det er ikke ret meget, I skal. Men det kan være skidesvært. I skal nu holde fokus på jeres åndedræt. I skal ikke gøre andet end observere det. I skal ikke ændre på det. Og når tankerne flyver, som de gør, så bare træk det tilbage. Tilbage til åndedrættet. Fokus på åndedrættet. Ind og ud. Bare fokus på det. Når I kan holde fokus på det, ind og ud. Og når ind og ud. Wow. 100% fokus på det. Husk, skal I sænke det bare en lille bitte smule. Altså lidt langsommere ind, lidt langsommere ud. Og hver gang I har tanker og smutter, så træk dem tilbage til åndedrættet. Til det sted, hvor I mærker ind og ud. Så er det meget nemmere at komme tilbage. Og nu starter jeg med trommerne, som vil fortsætte. Thank you.
lige så stille begynde at komme tilbage her til solvognen. Kom tilbage til rummet. Åbne jeres øjne og sådan ligesom. Er det et eller andet, der skal rystes på plads, lige så gør det. Altså. Det ser måske lidt sjov ud, men det er nogle gange dejligt. Jeg skal sige, at min venstre arm er ude lidt rundt nu og på land i så lang tid. Jeg har faktisk trummet nu i knap 3 kvarter. Viste I det? Nej, det har jeg så heller ikke. 10 minutter plus. 10 minutter plus. Og det plejer at være rimelig godt. Nogen kan ikke have det så lang tid. Det kan ikke altid selv. Og nogen vil gerne have det meget længere. Nogen, jeg gik rundt blandt jer. I kunne sikkert godt mærke, jeg fornemmer, at jeg gik rundt. Og måske også mærke vibrationen fra trommen, hvis det også var meningen. Og nogen kan lide det, og nogen kan ikke lide det. Sådan er vi forskellige indrettet. Men jeg kunne godt tænke mig, hvis der var nogen, der har lyst til at sige lidt om, hvordan I lige har haft det de sidste 10 minutter. En oplevelse, en farve, en følelse, en ingenting. I må gerne sige, at jeg kunne sgu ikke mærke en skidepalle. Fint. Det tager jeg til mig. Det kunne I ikke. Det er ikke jeres skyld. Det er heller ikke min skyld. Sådan er det bare. Og det er jo dejligt. Vi er alle lige. Så er der nogen, der har lyst til at dele noget?